Anvender du IP-telefoni integreret med DentaSuite, giver du patienterne en hurtig og god serviceoplevelse, samtidig med at du letter arbejdet for receptionisten. Det gør en markant forskel i en travl hverdag. Når patienterne ringer til klinikken, kan du på skærmen se, hvem det er, og med et enkelt klik får du patientens data frem i DentaSuite. Er der flere patienter, der ringer på samme tid, kan de for eksempel få at vide, at der er en kort ventetid. Samtidig kan du se på skærmen, hvilke patienter der er i kø. På den måde får du overblik over de indkommende opkald. Lægger patienten røret på, bliver det markeret med en rød firkant, og du har mulighed for at ringe patienten op på et senere tidspunkt. Er patienten ikke kendt på klinikken, vises telefonnummeret på skærmen, og du har mulighed for hurtigt og let at oprette patienten direkte i DentaSuite. Telefonsystemet overfører automatisk navn og adresse fra 118.dk til DentaSuite, og det er kun de røde felter, der mangler at blive udfyldt. Det er også muligt at anvende DentaSuite til at ringe en patient op. Det gøres lynhurtigt, direkte fra tastaturet, og uden at du skal taste nummeret på telefonen. Tryk på pauseknappen på tastaturet, og så vælger du helt enkelt mellem de forskellige telefonnumre, der er registreret på patienten. Ved samtidig brug af headset vil opkaldet automatisk gå igennem headsettet. Vil du høre mere om den integrerede telefoniløsning i DentaSuite, så kontakt IP Group.